Så står den på endnu en fantastisk unboxing i den her mus, jeg kan godt lige skrubbe lidt af. I dag skal vi kigge, ikke på Titanfall, men på Razer Orbs Weaver, eller hvad man kalder det. Det er Razers allerbedste gamepad, også kendt keypad. Jeg har lige i øjeblikket en bøvs i halsen. Jeg har lige i øjeblikket en Logitech G13 keypad liggende, som jeg bruger til alle mine spil. Alle spil simpelthen. Men Razer har sendt mig den her, fordi dels så skal jeg prøve at se om det er noget jeg kan lide, så jeg kan købe den senere, hvis jeg har lyst til det. Og dels også for at have den med til en NL-party, hvor jeg vil have en masse ting med, så vi kan komme over og kigge på en masse godt gamingudstyr. Blandt andet den her, og så vil jeg også have en masse Corsair gear med, som jeg også vil vise frem, hvis folk er interesseret, og nogle gamerbærbare og lidt af hvert. Der kommer til at være lidt af det hele. Så i hvert fald, hvis I kommer til en party og gerne vil se noget svedig elektronik og fedt gamingudstyr, så kommer over til mig. Og hvis I vil prøve den her, så kommer også over til mig. Så i hvert fald, lad os åbne den. Det er en kasse, den jeg har allerede klippet den åben og molestreret den lidt. Den ser ikke så nye mere, der gjorde. Men her kan I se, der ligger den. Det lille dejlige krabat. Sådan ser den ud, når man ser den forfra. Den har faktisk et meget pænt design. Den minder lidt om deres Razer Naga-mus, som jeg har liggende herovre på siden af. Og det fede ved den her, det er, at den har mekaniske knapper. Den har en 8-vejs mouse wheel, kan man kalde det. Man kan ikke kalde det mouse wheel, man kan kalde det en snille joystick. Og så har den selvfølgelig mit space hernede. Og så har den anden knap heroppe, og så har den, var det 20 forskellige profiler, tror jeg det var. Det var fuldstændig sindssygt. Nej, der har det ikke. Der er ikke 20. Der er måske 10 forskellige profiler. Det vil sige, at du kan have 10 gange alle de knapper der. Det er 20 knapper plus de ekstra funktioner, der sidder hernede. Så du kan faktisk have op til 20 spil på, hvis du har forskellige sæt dem alle sammen selvfølgelig. Hvad jeg angår, så kan jeg bedst have de samme indstillinger til alle spil. Så jeg har kun en profil. Men i hvert fald, lad os lige kigge på pakken inden jeg begynder at åbne her. På siden ser vi noget med deres mekaniske key structure, vi ser noget med deres ergonomiske udvidelse, man kan nemlig justere den på helt mange måder, og så ser vi noget her med deres fulde programmerbare knapper, som der jo så er 20 af, og så et 8-vejs thumbpad, det vil sige sådan en kontrolpanel til tommelfinger. Om på bossen er lidt sygt øjeblikket, så altså, det må jeg sgu lige bære over med. The backlit, 20 knapper, adjustable hand. Og så er der instantaneous switching between key maps. Og det er det, de her tre lys indikerer. De kan lyse forskellige farver, alt efter hvilken du bruger. Og så er der programmerbar 8-vejs directional thumbpad. Det vil sige, du har den knap, og så de fire funktioner derinde og lidt andet også. Og når det er sagt, så er der ikke så færdig meget mere at sige andet end at lade forsøge at pakke den op. Uden det store vold her. Det vil lige. Så tager vi den her, sætter herover, og så kigger vi lige på, hvad der følger med. Der er nemlig Razer klistermærker, der følger altid med. Razer er fuldstændig tosset med klistermærker. Altså, de har et eller andet klistermærker must, og det skal de også have lov til. Og så har jeg selvfølgelig et som sædvanligt billede af enheden. Sådan en lille pæn. Yes, you got this shit. Og det der, det må være håber, at det er developers underskrift. Det er ikke den rigtige, det ved jeg godt, det er sådan en masse print i. Jeg tror det er ham, det er kinesernes underskrift. Det er jo en kineser eller en japaner i hvert fald. Det er i hvert fald en asiat, der står bag Razer, som jeg kan jeg sige. Her, Razer Orbs Weaver, en lille guide og sådan holder. Hvad er det, du lige har brug for? Jeg kan ikke sidde og vise den her, fordi hvis du vil have produktet, så er det her totalt ligegyldigt. Men der er i hvert fald en lille guide til, hvordan du sætter det sammen og sådan noget videre. Udover det, så skal du selvfølgelig have Razer Synapse for at kunne køre den her. Jeg tror også godt, du kan køre den uden, men jeg vil anbefale, at du henter Razer Synapse, fordi at det gør det lige tand nemmere. Lad os løfte lukket af svinet. Det er sådan en luk med sådan en pas form, så det ikke rykker, så det er faktisk meget smart. Og her ligger den så. Fantastiske, dejlige gamepad her. Den er udmærket. Lad os prøve at se, om vi kan få den ud af kassen. Uden for mig. Det er svært. Ja, jeg smadrer resten af skrivebordet. Forsøg. Sådan. Så lægger vi den her også. Og det samme. Det her lægger vi også lidt væk. Der er ingen grund til at ligne stort, når vi unboxer ting. Men her har vi den så simpelthen. Det er en fin gamepad. Der kommer et review af den her på et tidspunkt på tech.dk, så kan I jo glæde sig til det. Allerede nu kan jeg så sige, at den er, hvis I kan høre det, så er det mekanisk. Det er en fræk lyd, jeg kan rigtig godt lide mekaniske knapper. Jeg kan forestille mig, at folk der sidder siden af, bliver relateret på en, hvis man sidder og spiller. Og går mok. Men som sagt, justerbar og det hele. Men det er bare kun en unboxing. Hvis vi ser resten af den her
gamepads features og så videre, så skal I nok overveje at tjekke det review, jeg laver på tech.dk. Så i hvert fald tak, det kan kigge med. Mit navn er Jens, og vi ses i næste lækre unboxing. Hej.